Goddag igen. Vi står nu her i finalen med vores 3 sidste finalister, så nu har chancen for at vinde 2 billetter til Bonbonland. Er I klar? Ja. Jeg vil lige fortælle reglerne lidt først. Det bliver superquiz, så I skal være super. Den, der først rammer bosseren, får lov til at svare. Hvis man svarer forkert, er det den næste, der rammer bosseren, der får lov til at svare. Er I klar? Ja. Første spørgsmål. Hvad er størst? Månen eller en elefant på størrelse med månen? Månen. Det er desværre forkert. En elefant på størrelse med månen, svarer jeg. Det er sørme rigtigt. 1 point. Ja. Vi går videre til næste spørgsmål. Hvad hedder trolden på Bornholm? Ja, Bøssebolle. det er desværre forkert. Er der nogen andre, der har lyst til at svare? Nej. Okay, jeg vil så fortælle jer, at det var Krøllebølle. Videre til et tredje spørgsmål. Hvor bor julemanden? Ja, Sydpolen. det er desværre forkert. Ja, Nordpolen. Nordpolen. Grønland. Nordpolen. det er rigtigt. Sådan. Du har nu 2 point. Jeg skal til Bonbonland. Ja, for helvede. Hvad hedder Bambis ven? Ja, Blomst. det er rigtigt. Hvor mange hunde kan dalmatiner føde? 102. Det er desværre forkert. 101. Det er rigtigt. 101 er det rigtige svar. Hvad hedder årets julekalender? Ja, Pøl. det er rigtigt og forkert. Tidsrejsen. Det er rigtigt. Vi går videre til næste spørgsmål. Er I grimme og dumme? Ja. Det er rigtigt. For første gang har det lykkedes dig at svare rigtigt. Det må jeg sige. Jeg er stolt af mig Du selv. får en tur til Sommerland Sjælland. Og du, mine herrer, har vundet 2 billetter til Bonbonland.